Hej, det er sådan her, jeg vil vise jer, hvordan Totally Baked laver deres bakke kartofler. Vi får vores kartofler fra Middelfart. Det er en engelsk sort, for den er så dejlig pæn, så man kan spise skin, hvilket er, hvad vi gerne vil have. Først så putter vi huller ind, lige over, så alle de gode ting, som vi putter ovenpå, så ligesom lidt olie. Vi tager lidt olie, putter det ovenpå, og så børster vi det, så det kommer hele vejen rundt. Og på den måde får vi en dejlig sprød skal på kartoflen. Putter salt og peber på. Og så lukker vi så. Og så skal den vendes hver 20. minut i ovnen. Og når den kommer ud, her er en jeg har lavet lidt tidligere, så kommer den sådan her ud, hvilket er et dejligt sprød skin. Man kan mærke saltet, og det er der det gode det ligger. Tak.